Hallo. Hej, det er på dansk. Og velkommen tilbage til Appreciation Review. I dag, der har jeg min søde kæreste, Sanny Rosenqvist med mig. Hej. Ja, og i dag, der skal vi snakke om den klassiske Steven Seagal-film Hard to Kill fra 1990. Og det er en thriller action martial arts film. Og jeg har valgt 2 scener, vi skal kigge på. Den første, det er en scene, hvor Steven Seagals karakter vågner op på hospitalet. Og den vil jeg rigtig gerne have, at Sanny skal reagere på, fordi den er lidt speciel. Så lad mig sige det sådan. Så den starter vi med, og så bytter vi lige plads, så får Sanny mikrofonen. Og efter den, så skal vi så have en scene, hvor Seagal han slås i et supermarked. Eller det er så ikke et supermarked, det er mere en kiosk. Og han slås mod de her bad guys, det er en klassisk scene. Det er faktisk den bedste scene i filmen, det er den første. Og fordi den sidste, endfighten, den var rent uskær pølle. Så den skal vi ikke se. Men så ved I, hvad programmet er. Vi starter ud med den her scene på hospitalet, hvor hende her, hun får mikrofonen. Og så får jeg mikrofonen bagefter. Er I klar? Er du klar? Ja. Very nice. Great. I've got a little surprise for you. Oh, cool. Please don't. Would you like a little pussy, Jane? Tryk på pussy. Look what I've got here. Sweet. Nå. Look, can you hear me? I know my words are getting through to you, and I don't care what the doctors say. I'm gonna keep talking to you today, and tomorrow, and the day after, till you respond. Alright, you've got so much to live for. Please. Ej, stop. Ja, det var så den scene, jeg havde valgt at vise til Sanny. Og jeg havde håbet på en lidt voldsommere reaktion, fordi den var, altså... Jeg er i chok. Den er rimelig absurd i sig selv. At man skal bruge den her med katten, der kommer ind. Den replik, hun siger. Og så ud over det, hun også lige kigger ned til det goodiebag dernede. Det er sådan lidt en mærkeligt patient-sygeplejersk forhold, de har gang i her. Det er meget over grænsen. Så jeg synes, du klarede det rigtig fint. Og det synes jeg måske, vi skal give en stor hånd til Sanny, fordi hun vil holde ud og se det her Steven Seagal, når han er bedst/værst. Ja, men nu vil vi gå videre med det næste klip, så tusind tak for hjælpen. Nu vil vi kigge på det næste, og så laver vi en outro. Ikke? Ja. Så kommer de. Det er typisk en scene, der er i alle de her type film. Så er der altid sådan en scene, hvor der kommer nogle bad guys ind og vil røve en eller anden stakkelsmand eller kvinde. Og så kan helten træde til, og her får vi lige en showcase af hans Aikido skills, som er ligesom hans primære stil. Han har en meget hård form for Aikido-stil, hvor det jo faktisk er at bruge modstanderens kraft imod ham selv og gå med det, men han går så også imod det nogle gange, og der er nogle af de her moves, der ser meget hårde ud og meget voldsomme, og det var jo meget banebrydende for dens tid. Man har ikke rigtig set noget på samme måde. Der var både Bruce Lee og Jean-Claude Van Damme, men de havde en meget anderledes stil. Så den her Aikido-stil med kastene og brække knogler og så videre, det var jo bare ret dumt, det der, kan man så sige. Men det han gør nu her lige om lidt, det er den måde han får afvæbnet ham på, det er ved at få personen til at komme tættere på sig og få våbnet tættere på, dermed få en chance for at få taget det ud af hænderne på personen. Men man skal være rimelig iskold for at stå med et jagtgevær lige op i halsen. Så er vi i gang. Og de her, han slås mod, de er faktisk, nogle af dem er hans rigtige elever på daværende tidspunkt, Aikido-elever, så de har fuldt ud styr på, hvordan de skal falde, uden at komme til skade, så han kan lave de her moves meget hårdt. Og som I kan se, nede på gulvet, der ligger faktisk en måtte, som man ser flere gange. Jeg så det faktisk ikke første gang, her der kunne man i hvert fald tydeligt se det. Så. Put your fucking heart out! Yeah.
Well, come and cut my heart out, okay? Han er macho. Come and cut my heart out. Come out, punk! Oh, I know what you're thinking. Mine's bigger than yours, right? It's En not fair. kommentar. Throw it away. Ja, men der har vi den igen, altså. Så skal der måles peniser igen, altså. What if I show you what Det, it's like to be a victim like this guy? det er tydeligvis skrevet af en mand, det her manus. Come on. You're fucking dead, man. Men det er også det, han bliver lidt for arrogant, synes jeg, nogle gange i de her scener. Og han var jo super sej, når man så ham som teenager. Den her måde. Han er altid så overlegen. Altså, han får ingen slag ind. Men det der, han går ned på knæ og siger, så kom så, kom da. Og så brækker hans fod. Altså, ja, okay, så bliver han også lige praised der. Jesus Christ. Gør lige. Nej, okay. Jamen, tusind tak, fordi I kiggede med. Og jeg, som sagt, jeg beklager, at den bliver lidt cuttet i hurtigt videoen. Jeg har ikke så meget mere video at kommentere på, fordi jeg låner de her klip fra en anden YouTuber. Og når de løber ud, så er der ikke så meget mere at kunne sige, så derfor gør jeg det nu. Men jeg håber, I har nyt at kigge med. Jeg har haft rigtig meget nyt at lave det, som altid sammen med min bedre halvdel Sanny. Ja, det har været sjovt. Jamen, det var godt. Det var godt, det er jeg glad for at høre. Så vi glæder os rigtig meget til at lave flere af dem. Og chest up!